Okay, før vi starter videoen, så vil jeg bare gerne lige snakke lidt om, hvorfor jeg ikke har uploadet i 2 måneder. Det er fordi, at jeg har sådan... Ja. Jeg var dårlig, okay? Jeg har også spiller Fortnite, ikke? Og jeg har også... jeg spiller også med Roblox. Jeg holdt en pause, hvis man kan sige det. Jeg ved godt, jeg ikke har så mange subscribers, ikke? Og altså, det er ikke rigtig en pause, fordi jeg ikke uploader så meget. Men altså, jeg skal ikke uploade hver dag, vel? Så måske kommer jeg bare til at kunne uploade sådan 2 gange hver uge, eller sådan noget. Måske, ikke? Så ja. Det var bare det. Vi ses i en video. Hej så alle sammen, velkommen til den her video. I dag så skal vi unboxe sådan en Titanic plushie fra Pet Simulator 99. Jeg har købt, der var en Titanic Panda, og så var der også noget, og så var der en Titanic Monkey. Måske kan I gætte, hvad for en jeg har købt, men jeg har købt en af dem, og jeg har den her pizza. Skal jeg, okay? Det er det. Ja, det er den. Mærkeligt, okay? Men ja, den bruger jeg til at åbne op på, så lad os bare prøve at åbne en gang. Okay. Okay, det er rimelig hård tape. Ikke sige det slap, okay? Det er hård tape. Jeg har også en kniv, hvis nu det er. Jeg tror, jeg har brugt kniv. Kan vi åbne det der? Oh my god. Jeg så også bare bare, hvordan jeg får den her ud. Så her. Lad os vende kassen ind. Og nu. Pakken derovre. Et official Titanic plushie. Bum. Kan jeg bare... Oh my god. Og en kæmpe pose her. Så er der også nogle ting nede i... Ingenting, det ved jeg. Jeg tager lige om lidt, men first of all, så har vi den her. Jeg synes, hun vil sætte op en gang. Okay, den er sygt den her. Jeg tror bare, vi stikker en smule ind, og jeg skal få. Ikke hvad sammen. Det er også fint. Jeg viser jer lige om lidt, hvad sådan det her. Jeg skal lidt til mængden på mig. I kan ikke se, hvad for en jeg har. I kan ikke se, hvad for en jeg har. Bum. Så I skal se, hvad for en jeg har. Titanic Monkey. Den er blød, den er. Og den er sådan nogle små ører. Og den er sådan... Monkey. Ja. Official. Bum, du. Så ligger vi lige... ting her. Ja, du kan ligge der. Men har også fået sådan en lille med. Okay. Så er der sådan. Vi har også fået en pause. En pause. Vi har fået sådan et skilt her. Så I kan se, hvad der står. Ja.
pause lige, hvis I gerne vil læse det. Okay, så prøver jeg lige at læse det. I'm so excited to be here with you after my long journey. I'm going to need your help to fluff me up. Carefully move from the back, give me a good shake. Pass the life and det. Jeg har sådan en lille en, der følger sådan en lille en med, så man kan se størrelsen. Monkey on. Skal vi lige prøve at se størrelsen? Hvad? Jeg har sådan mit facecam med. Jeg bruger GoPro. I don't know what I look pretty there. Bare lige. Halløj! Monkey. Okay. Og så ved alle sammen har ventet på. Skal vi se, hvad jeg kommer først. Okay, det er godt, I kan ikke se koden, men jeg har gået lige her. Jeg kan ikke få den. Okay, så lægger vi lige koden herovre. Og så tænker jeg lige, at det er derovre. Så tænker jeg lige, at vi går vi lige skifter over til computeren, så I kan se min Petphone 6, når jeg redeemer den. Okay, godt, så vi er inde nu. Så før jeg lige åbner min Titanic en gang, så prøver jeg bare lige spænde en gang. Så er det ikke godt. Nej, okay. Coins Potion 3. Nej, skål. Jeg gider ikke spænde igen. Nå. Jeg tænker lige, vi går ind på en privat server. Fordi, ja. I ved, altså, ikke? Det er meget bedre, når jeg prøver på en privat server. Jeg ved ikke hvorfor, det var. Der er også bare mange folk, der kigger og sådan noget, så ja. Lad os lige tage noget lock potion på. Lucky. Lad os have noget. Jeg ved ikke om vi behøver Lucky X. Men jeg har også alle shiny relics og ja, de her bøger på. Lad os bare tage nogle sådan. Jeg har ikke sådan nogle shiny bøger, men jeg har nogle Lucky her. Så dem kan vi se på. Okay, godt, så nu gør vi det. Mand. Ja, selvfølgelig så må I ikke se koden, så jeg skriver lige subscribe til the pig. Husk at like og subscribe, ikke? Okay, godt. Okay, godt, så ja. Det var bare det, der skulle til. Men nu sker det! Mand! Nu sker det! Man! Titanic Monkey! Let's go, man! Let's go! Og så... vi sidder på halen! Det vidste jeg ikke engang! Fordi jeg vil ikke se noget med
med nogle videoer, ikke? Jeg sidder på halen. Jeg er så sødt. Åh. Nej, kan ham der lade mig spam? Kan ham der lade mig spam? Gider han ikke om bare. Kun venner om at trykke mig. Oh my god, alle skriver, oh my god, wow. Og så er jeg til siden af. Ui. Boing. Lad os se, hvad... Det er nummer 883. Den er værd... Den er 687... Eller hvad? 627 millioner diamonds værd. Det er lidt sindssygt. Men det... Jeg vidste ikke, den der røde panda, man kunne få, ikke? Der sidder man bare ovenpå, men her så sidder man på den her hale. Den har også en stor hale i virkeligheden. Lad os prøve at se... Titanic Monkey. Den er her. Okay. Jeg tænker lige, at vi kan... putte den... Jeg har sådan noget der pjerde oppe, hvor det er jo egentlig sødt ud. Og så har jeg også unlocket en booth. En charm. Lad os putte en charm på. Jeg ved ikke, om vi skal putte en charm på. Fordi der er nok nogle andre bedre charm, som man kunne få. Okay, men jeg tænker lige først, ikke? At jeg skal lige prøve. Jeg ved ikke, om det er fikset, ikke? Men jeg så noget med, hvor man havde et hoverboard og en så går meget hurtigt. Jeg tror, at det er væk. Ja, det er væk. Okay, lad os prøve at gå ind i en pro-server. Jeg kan bare teleportere. Pro, man. 5 huges eller en Titanic. Og selvfølgelig, ikke? Så har jeg ikke 5 huges. Jeg har aldrig haft en huge. Jeg har fået en Titanic før jeg fik en huge. Altså, det er lidt mærkeligt. Fordi jeg har ikke fået en huge, altså. Men nu har vi simpelthen gjort det. Men det var ikke en shiny eller gold eller rainbow. Men stadigvæk, altså. Stadigvæk helt. Men jeg har ikke show others pets på. Kan jeg lige på. Så nogen der har en Titanic. Okay, ham der har en Titanic. Der går nok hyggelig, man. Jeez, der er meget hyggeligt. Men prøv at se, om den er så rider man bare på den, ikke? Og det er lidt mærkeligt kamera, når man bare... Prøv at se, mit kamera det var væk. Prøv at se, man kan ikke se mig selv. Man kan ikke engang se monkeyen. Kameraet det er jo sådan lidt mere nede, ikke? Sådan der. Det er fedt, at man rider på halen. Så kan jeg starte med video sådan her. Hej, så sammen, videos. Og jeg synes, der er noget, jeg skal købe mig. Det regner jeg ikke med. For ting er rimelig dyre. Og her kan I se hoverboard og pinata hoverboard. Oh my god. Det... Altså, det har jeg ikke råd til der. Uh. 140 millioner. Det er sådan en. Der er faktisk flere, der eksisterer end min end den. Bro, det er sådan en, der koster sådan... Jeg ikke sådan 4.000. Der er no way. What? Nej. Preston har signet den der. Og det er sådan en, der koster sådan 24.000 eller Robux, eller 14.000 Robux eller sådan noget. Nej. Wow. Det er helt mærkeligt. Skal vi se nogen, der sælger dem på tradingpladser? Den dyreste, det må være den her, ikke? Fordi 877. Og den her banan, så rider man også på sådan en banan. Godt, lad os prøve at se,
Er der nogen, der sælger en? Der er simpelthen nogen, der sælger en. Undskyld for min skærm, den har været... jeg må lige rette den. Jeg har ikke... Det havde jeg ikke lige opdaget. Det skal jeg lige rette i gang. Undskyld for, at det har set lidt mærkeligt ud så. Men det tror jeg ikke, det har, for jeg kan bare ændre det i redigeringsprogrammet. Så måske er det lidt mærkeligt, måske er det ikke. Lad os bare lige se, om jeg kan ændre det. Er det her? Jeg tror det der. Sådan, nu burde det være fint. Jo, der er sådan en anden, der har... Der er to andre. Der er en, der har... okay, ham der. Der er en, der har bananen. Der er en, der har 3 Titanic. Han har købt 2. Jeg ved ikke, om han har købt dem. Men han har købt den der. Og han har købt den der. Og han har købt den der også. Og han har også købt den der. Der er no way, han må bare trade sig. Så nogle af de her... Prøv at se ham der, han er der også. Der er godt nok, man siger Titanic. Det er sygt. Men jeg er ikke nogen hytte, så jeg ved ikke, om Titanic gør så meget. Men nu Titanic, den er meget stærkere med bedste bet. Meget stærkere. Og meget stærkere. Ui. Question. Hvorfor står der spørgsmålstegn? Det er meget. 628. Okay, der er nogen, der har meget mere end mig, det gætter jeg på, ikke? Jo, 5 millioner på det her server. Og jeg er på... jeg er ikke i bund. Men der er nogen, der... Ja. Jeg er bare sådan... Det ved jeg ikke. Top... Er der ikke også noget andet? Nå. Mængde mænd, der har folk sådan 40 millioner. 200... 14 billioner. Ham der, han er på leaderboard. Ham der med 15,5. Han er på leaderboard, er han ikke? Eller 3 med 45. Hvad er der? Sign I eller hvad? Rovgodt. Eller et eller andet. Og det er det top power. Det er ikke power, jeg skal ikke. Hvor? Ved jeg, man har... Der! Han er nummer 87 på leaderboardet. Så han er på leaderboardet. Jeg har ikke råd til det. Den er værd 7, han får 6,5 for den, tror jeg. Oh my god! Nej, der er en, der har en blobfisk. Hvem har signet den? Hvem har signet den? Expelled. Det er en af de super, jeg er ret sikker på. Nej, han har en blobfisk. Okay, wow. Nah, der er no way. Der er kun sådan 80 mennesker, der har den der. Og han har blåfisk. Lad os da håbe på det. Det er ikke så svært at få ud, bare. Ja, hvis man har mange sammen. Jeg ved, om der er rimelig sindssygt fedt. Men jeg tænker bare, det vil være alt for videoen. Jeg har simpelthen åbnet en Titanic. Håber I synes, at videoen var god. Håber den var god. Og så tænker jeg bare, at vi ses i næste video. Hej. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.